Bandekrigen raser fortsat i Københavns kriminelle miljø, og de jævnlige skudepisoder har sat politiet i højeste alarmberedskab. Men pludselig, ud af det blå, har håbet om at stoppe de blodige stridigheder fået nyt liv. To unge fyre, Lars og René, har afgørende informationer, der kan stoppe krigens bagmænd én gang for alle. Politiets efterretningstjeneste tager ingen chancer og har gemt de to kronvidner langt væk. Derfor møder vi Lars og René her, isoleret i et sommerhus, et hemmeligt sted i Nordjylland. Slap af, René. Hvad skal du have? Hvad skal jeg lave til dig? Jeg skal have en burger med sylteløg og en bøf, råløg, risteløg, remoulade, ketchup, ikke stærk sennep. Det skal være den der fransk sød sennep. Den er helt sikkert klasse. Jeg skal have salatmayonnaise. Jeg skal have det der salatmayonnaise til pomfritterne. René? Ja. René? Kør det ned, det bliver noget med tun. Ja, jeg skal helt sikkert ikke have tun. Hvad fanden er det? Det er fucking tun i olie. Jeg skal helt sikkert ikke have noget fucking tun i olie. Jeg skal have en bøf-sandwich, ikke? Det er det eneste, der er. Det er det eneste, panseren har stillet til os. Prøv at høre lige der siger jeg også til René. Prøv at høre, René, vi må ikke gå uden for en dør, mand. Det har panserne sagt. Vi skal blive inden for at være helt stille og ikke gøre noget. Og så skal man altså bare spise det, der bliver sat på bordet. René har en plan. Han vil ud af sommerhuset og hente noget mad. Stik imod politiets ordre. Men for en sikkerheds skyld vil han bære en diskret skudsikker vest på turen ned til købmanden. Lars vil ikke ud. Han satser på, at der er en take-away-købmand. Du skal have cola, remoulade, ketchup. Du skal også have en dudum. Rullepøls, men rullepøls. Skræfte med pasta. Spejepøls. Der er ingen, der får ramt på René. Nu er han først. Hallo? Hej, det er Lars. Hej, bringer I varer ud? Men prøv lige at høre, jeg skal have noget cola. Ja, jeg skal sennep, remoulade, løg, spejepøls. Ja, jeg har 89,5. Så streg den der dudum. Hvad bliver det? Og så streg pasta. Hvad bliver det så? Og så tager jeg ristet løg væk. Nej! Nå, så fjern sennep også. Gaffa. Okay, så bare cola og chips. Kan du ikke smide dig noget sandblad med oveni? Nu anden der! Ja. Okay. Hej. Hvor svært kan det være at lave en skudsikker vest? Du tager bare sådan nogle hårde puder. Ligesom hende der fra forbryderen der blev plukket ned til sidst og overlevede. Hun havde bare sådan en islændersvætter på. Hej. Så, Lars, skal du bare se. Skide godt. René, prøv at se. Cola, chips. Der bliver jeg sgu skuffet over, Lars. Hvad sker der med at kommunikere med din homie? Hvad sker der for at ringe til købmanden og bare lægge hele vores adresse, så Fyn og fucking Jylland, de ved, hvor vi er? Altså, du kan da ikke bare gå ud, når vi har sådan en undercover-historie, så bare pff. Hvad sker der for René, mand? Han ligner fucking bams og kylling pakket ind i puder, mand. Skudsikker fucking vest. Lars og Renés dag 2 i sommerhuset slutter i bad standing. René er indespærret i sin skudsikre vest, og alle deres penge er brugt. Til gengæld har de nu masser af chips og cola.